Hvad så? Hvornår? Nej, nu optager du. Jeg har sagt det før, nu siger jeg det igen. Renew Copenhagen. De solbrillerne her. Det er jo kun fordi de matchede, jeg tog den på. Renew Copenhagen, det er dansk produceret. Det er en stylingserie. Der er en enkelt shampoo, som renser og som giver fugtighed, som dufter lidt af lime. Så er der ellers bare saltvand. Det er den mest solgte saltvand i salonen ved mig. Den er også i rejsestørrelser. Der er saltvandscreme, der er voks i rejsestørrelser. De her tandbørster til din festival, som er lavet på bambus. Der er nogle lækre kamme til at style dit hår, til krøller, til en herre, der gerne lige vil frisere det igennem. Vokse selvfølgelig også i normal størrelse. Hver gang der bliver solgt nogle produkter, så planter de nye træer i Skandinavien. Det er værd at støtte, og især når produktet virker. Så det er bestemt en serie, vi sælger meget af i butikken, og vi sælger også rigtig meget på webshoppen. Så gå ind og klik på Renew Copenhagen.